Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Jeg syr så mange forskellige ting, og der har jeg brug for udtryk af forskellige karakterer. Jeg kan godt lide, når jeg laver i de her kraftige ting, at det der jeansudtryk med den kraftige tråd, det virkelig spiller. Så jeg vil give jer nogle fif til, hvordan man bruger de her. Det her, det er Gyttermans denimtråd. En kraftig polyestertråd, der er lavet til effekter. Så den ligger flot i stikninger, knaphuller og pyntesøm. Og der skal lidt forskellige ting til, både med indstilling af symaskinen og med valg af symaskinnåle. Og det skal vi kigge på nu. Der er forskellige nåletyper, som egner sig til de her projekter. Det er ikke udelukkende én nål, for det er meget afhængigt af stoffet, man syr i. I dag vil jeg bruge de her topstitch-nåle. Og det er, fordi de har det der store øje, som tillader tråden at løbe let igennem nålens spids. Der er også jeansnåle, og jeansnålene er stærkere og kraftigere. Og det kan være i de tilfælde, hvor stoffet er meget hårdt eller meget tæt vævet, eller for eksempel forvasket cowboy, altså genbrugs cowboy. Der er det godt at gå ind og bruge jeansnålen, fordi den er ekstra kraftig. Men i denne her cowboy, som er kraftig, men alligevel blød, der bruger jeg topstitch-nålen i dag i 90'erne. Og husk altid, at hvis det er, det bøvler med stingene, tråden for eksempel flosser, jamen så er det, man skal prøve sig af med en anden type nål, fordi det kan helt sikkert ligge i nåletypen, samspillet med tråden og det stof, man syr i. Nu har jeg trådet min Faf symaskine her med denimtråden som overtråd. Og jeg har valgt at spole med en matchende undertråd i almindelig polyestertråd. Så samme farve, den kører som undertråd. Det er ikke fordi, man ikke kan bruge den kraftige tråd begge steder. Man spiser bare hurtigt sådan en rulle, hvis den skal være både i over- og undertråd. Og nogle steder kan man også have et projekt, hvor det er vigtigt, at stikningen er ens for begge sider. Og så har man selvfølgelig denimtråden også i undertråden. Men i dag kører vi med polyestertråden som undertråd. Og når jeg så skal starte med at sy, så vil jeg altid lige tjekke trådspændingen. For selvom mange har automatisk trådspænding, og man tænker, at det klarer maskinen selv, så har vi her en kombination af en tyk overtråd og en tynd undertråd. Og det kan maskinen ikke forudse. Så vi skal lige lave en prøve for at se, om vi skal lige justere lidt på vores trådspænding. Jeg laver lige noget, der ligner de sømme, jeg skal sy. Jeg stiller faktisk lige stinglængden op. Jeg kan godt lide lange sting i kraftig tråd. Jeg synes, det giver sådan et flot stingbillede. Se, på forsiden sidder det jo flot ud. Men når jeg kommer herom på bagsiden, så kan jeg ane de der perler af overtråden, der ligger sådan lidt og slanger sig her. Så jeg vil godt lige have strammet overtråden op, så den kommer til at ligge mere skarp på bagsiden, og også bliver lidt mere fast. Så jeg stiller på min overtrådspænding, og man skal huske på især de her elektroniske. Det er altså ikke bare et par få tryk, der skal til. Der skal mange tryk til, for at man flytter sin trådspænding. Har du en mekanisk trådspænding, så har du et trådspændingshjul herop, du justerer på. Når overtråden skal strammes, så skal den på et højere tal. Det er ikke sikkert, at det er det, der skal på din maskine. Det kan være, at den skal løsnes, så skal den på et lavere tal. Men brug prøven til at se, hvad retning du skal. Vi laver lige en test mere her. Og nu ligger den fuldstændig skarp. Man kan overhovedet ikke se overtråden på undersiden. Og jeg kan ligesom også se, at stingene falder mere ned, altså de bliver trukket godt ned i stoffet. Så nu har jeg den rigtige trådspænding til kombinationen af tynd undertråd og tyk overtråd. Så skal jeg lave sådan en klassisk stikningssøm her. Jeg har lige forberedt min lille prøve her og syet mit sømmerum sammen med en centimeters sømmerum. Og her vil jeg gerne have de her flotte dobbeltstikninger. En trykfod, der er god til at lave den første dobbeltstikning, det er denne her. Jeg bruger denne her topstikningsfod, eller smalkantefod,
hedder den også. Den findes til både Pfaff og Husqvarna-maskiner, og den passer stort set til alle maskingrupper i både Pfaff og Husqvarna Viking. Den har en rille her, en niveauforskel, som gør, at den ligger rigtig godt op ad kanten. På med trykfoden her, og så skal jeg have flyttet min nål lidt til venstre. Og det gør jeg på min positionsknap her. Sådan der. Så nu kan jeg køre med linealen her ind i sømmens spejl. Og så kommer stikningen til at ligge op på kanten. Så jeg har altså denne her lidt niveauforskel i trykfoden. Og jeg har linealen at ligge op af. Og på den måde her, så kan jeg altså drøne afsted og få en fuldstændig snorlig og perfekt søm. Så er det nu for eksempel ned af sidesømmen på bukserne, jamen så får vi en helt skarp lige søm. Og det vil jeg jo forberede mit sytøj til, så jeg får lavet mange sømme på én gang med trykfoden her. Og så skal jeg have min brede stikning. Der skifter jeg tilbage til min almindelige 0-trykfod. Eller A-trykfoden på Husqvarna. Og så sætter jeg min nål i midterposition igen. Og her på min trykfod, der har jeg et spor. En rille, som jeg så sigter efter stikningen. Og det er sådan lidt en smagssag, om man synes, der skal være 4 eller 5 eller 6 mm imellem de her dobbeltstikninger. Og så har jeg simpelthen spurgt her, jeg styrer efter min stikning. Og så får vi et flot, ens udseende på en dobbeltstikning. Så er der måske nogen, der siger, kan vi ikke bare bruge en tvillingenål? Jo, det kan du. På nogle maskiner er der plads til, at kan køre med en 6 mm tvillingenål, og så kan den lave den lige bane af stikninger. Men man kan ikke vende med en tvillingenål. Der kan du kun sy lige ud. Så skal du for eksempel vende rundt i hjørner, så er man nødt til at sy med to separate stikninger. Og husk, hvis du skal vende rundt i hjørner og sy lommer på, brug din nål nede funktion, hvis du har den på din maskine, så du får stoppet og ikke brudt sømmen hver gang du vender. Det gør også, at dine stikninger får et mere professionelt look, at stikningerne ikke bliver brudt. Så simpelthen få nogle flotte, skarpe hjørner, og prøv også lige at lægge mærke til. Jeg bruger faktisk, det er fristende at trykke på saksen, som hvis I har mulighed for afklip. Men saksen og det tykke tråd, det er altså ikke den bedste kombination. Så husk at trække tråden ud og klippe tråden tæt til, i stedet for at bruge den automatiske afklip. Men fine hjørner, hvor vi, hvis det var ude i spidsen af en krave, altså hvor sømmen overhovedet ikke bliver brudt i stinglængde, den har den samme stinglængde hele vejen rundt, er med til igen at give det der professionelle udtryk. Så kunne man jo også blive fristet til at prøve at lave nogle af alle de her flotte sømme. Der er så mange sjove sømme i jeres maskiner. Og denimtråden er en meget smidig tråd, selvom den er tyk, så den egner sig godt til pyntestikninger. Helst dem, der er lidt åbne. Det er klart, sådan en med mange sting i, der bliver den meget tyk. Men de fine pyntesømme, som er lidt åbne, bliver flotte at sy med denimtråden. Jeg sætter lige to trykfoden på, som anbefales. Og det er jo fordi, den har den brede udfræsning. Det er især vigtigt her til denimtråd, for der kommer til at ligge meget tråd oven på stoffet. Og så kunne det jo være på mit bærestykke, på min cowboyskjorte eller et eller andet, jeg skulle have en fin søm her.
her søm, som kører frem og tilbage, fungerer fint med denimtråden. Det skal bare ikke være med de satinsting, som ligesom ligger sig oven på hinanden. Det bliver simpelthen for klumpet. Og så har vi en flot og effektfuld stikning, fordi tråden er kraftigere. Der er masser af sjovt at lege med her. Jeg vil lige forberede en forkant, så jeg kan vise jer også, at man kan bruge denimtråden i knaphuller. Men for lige at forberede den forkant, så bukker jeg lige min søm en centimeter rundt. Og her skulle selvfølgelig være fliseline i, hvis det er en knaphulskant, der skal klippes op. Så har jeg foldet. Og så skal jeg lige huske at flytte nålen over til siden, fordi jeg har sat min kantstikningsfod på her igen. Og så kan jeg simpelthen mærke med linealen på undersiden, så jeg igen kan køre. Selvom jeg ikke kan se min kant nedenunder, så ligger maskinen sig på den niveauforskel med linealen op ad kanten. Og så rammer jeg præcist her på bagsiden og får en flot ligestikning på forsiden. Det gik jo så godt. Jeg er simpelthen nødt til lige at lave en mere her på ydersiden, fordi der ligger den også bare flot naturligt, når det er ud over kanten. Så nu har jeg en flot stolpe med nogle fine lige stikninger, og så skal vi lige prøve at lave et knaphul. Så monterer jeg lige min knaphulsfod. Og har du lyst til at se mere omkring at lave knaphuller, så kan du se den video her på YouTube, hvor vi nørder i knaphuller. Nu vælger jeg et knaphul, og nu viser jeg lige, hvordan det ser ud fra maskinens valg, og hvis det havde været i noget almindeligt skjortestof. Og det er bestemt ikke det, man skal vælge til denimtråden. Men nu laver jeg bare knaphullet, som maskinen vil vælge at lave det. Så det er standardindstillingerne her. Og jeg kan næsten, jeg ved ikke om I kunne høre lyden også, det bliver meget kompakt, og det er jo fordi tråden fylder så meget. Og vi kan næsten ikke komme til at klippe det op her på bagsiden. Der er simpelthen alt for meget af den tykke tråd. Det vi har brug for, det er at åbne den op i stingbredden. Altså på tværs af knaphullet. Vi har også brug for at åbne for stinglængden, så det bliver mere åbent. Og så skal trådspændingen strammes op, der er alt for meget overtråd på undersiden, så jeg strammer trådspændingen. Så nu prøver vi at lave et knaphul igen med de nye indstillinger. Jeg har ikke ændret på selve åbningen af hullet, det er til den samme knapstørrelse. Men jeg kan også mærke på travet af maskinen, at det går meget lettere nu. Og jeg kan heller ikke få den der dunkende lyd, fordi der ikke er så meget tråd, der skal sy i. Og så får vi et knaphul, der bliver åbnet mere op. Og nu kan vi lige pludselig se, hvor vi skal skære op her på bagsiden. Så det er vigtigt at give den noget mere luft i stingtætheden. Og det skal man selvfølgelig arbejde lidt frem og tilbage på og ramme den rigtige indstilling. Der skal de her prøveklude til. Man rammer ikke rigtigt i første hug. Man er simpelthen nødt til at lave en klud, hvor man har et prøvestykke, der ligner det, man skal sy i sit færdige resultat. Og så sidde og ramme rigtigt ind med trådspænding og stinglængde. Det er derfor, de her maskiner kan justeres i længde og bredde og spænding. Det er simpelthen fordi, der ikke er én standard, man skal køre efter. Så de her klude, det er altså dem, der giver det gode resultat til sidst. Så i gang med at sy flotte stikninger med denimtråd, det giver bare lige det ekstra til, at du får et professionelt syarbejde.